Hej. Velkommen til Røverbulen. I dag så er det den her Swiggy Eskimo, vi skal prøve at slibe. Og det foregår lidt på en anden måde end Woodsmanen der. Men allerførst, inden vi går i gang med det, og jeg fortæller om den her spids her, så vil jeg bare lige runde af Woodsmanen der, fordi der var en inde på Facebook, han sagde, at han havde hørt, at nålespidsen her, den godt kunne bøje, hvis man ramte nogle knogler og noget. Og der vil jeg så sige, altså jeg har aldrig haft en til at bøje på rådyr. Det vil jeg godt starte med at sige, altså det har jeg ikke. Men altså omvendt, så har jeg også skudt på træplader og alt muligt, og der kunne jeg godt se, at det svage punkt, det er selvfølgelig den her nålespids her, fordi den er så ekstremt tynd og god til at penetrere. Så altså skal man nu skyde større dyr, hvor der er større knogler og sådan noget, så kan det jo godt være en fordel lige at tage højde for det. Og måden man gør det på, det er simpelthen, at man simpelthen sliber en pyramide ude i spidsen her. Fordi at hvis man gør det, sådan at i stedet for vinklen ude i spidsen, den er nålespids, så får man lige til at blive lidt mere sådan der. Så er der altså ikke noget, der bøjer. Og måden det foregår på, jeg kan lige prøve at flytte lige kameraet lidt sådan der. Det er jo simpelthen bare, at man tager slibestenen der, og så hæver man bare lige spidsen i bagenden, og så kører man den bare her. På alle tre sider. Og den er jo stadigvæk, det kan man så gøre i mere eller mindre grad. Som sagt, så når jeg skal bruge dem til rådyr, så lader jeg være med, fordi at, jeg vil bare gerne have, at den er så spids som overhovedet muligt på sådan en rådyr der. Men altså, man kan jo gøre det her i mere eller mindre grad. Men altså, jeg garanterer for, at har man gjort det her med nålespidsen herude, så er der ikke noget, der bøjer. Sådan er det. Og jeg ved også, at Woodsman, de er også begyndt at lave en serie, hvor det her, det er gjort fra starten af samme grund, simpelthen. Så. Men nu skal vi til sagen. Swiggy Eskimo. Vi vender lige kameraet sådan der. Den er her. Og der er jo nogle fordele ved sådan en kald her. Der er en del, jeg vil sige, at den er fyldt op med fordele. Jeg kan næsten ikke se nogen ulemper med den. Den eneste ulempe, det er selvfølgelig, at den er lavet i carbon-stil. Og det gør jo, at den er hård. 50 Rockwell. Så der skal knofedt til at slibe den. Og så er den ikke skarp, når man får den heller ikke. Altså den er jo lige så døv som den anden, når man får den. Ikke? Men der skal bare knofedt til. Men det er nok også de eneste ulemper, jeg kan finde. Fordi at, ellers er den bare fyldt op med fordel. Ikke? Den er ikke ventileret. Så den siger ikke noget. Og når man kan vælge, som jeg gør, det er at købe modellen, som er beregnet til at glue on, som man siger, til træpil. Den er egentlig beregnet til, at man taperer træpilen, og så ligesom med en almindelig limspids. Den er jo, man startede med at lave den i 1939, og man laver den stadigvæk. Og det er en af de mest solgte i USA den dag i dag. Så altså. Men det man så kan gøre, når man ikke har træpil, det er jo, at den her indsats her, den kan man jo så også købe løs. Og den fås jo i forskellige vægte. Man kan jo få en 32 grains, og man kan få en 42 grains, og man kan få en, og det er så aluminium, man kan få en 75 grain, og en 100 grain, og en 125 grain indsats til at lime i her, i stål. Så er der heller ikke noget, der hedder, at den her, den knækker, eller noget som helst. Så hvis man har en 125 grain i her, og man har en spids, som er 125 også, så har man jo nærmest en 250 grain spids. Så altså skal man nu bruge en mega stor FOC, så er det jo helt perfekt. Kombineret med, at man har noget, der ikke siger noget. Og så er det jo det samme som sådan en god kniv, fordi at, du kan jo blive ved med at slibe dem op 100 gange. Jeg tror ikke, der er noget antal for, hvor mange dyr man kan skyde med den samme spids.
Jeg har skudt 5 dyr med sådan en spids her, og det var jo ikke bare med sådan en spids her, det var med den samme spids, som jeg bare slæb op bagefter, og så gik ud og skulle skyde dyr mere, fordelt over 2 sæsoner. Og hvis man lægger mærke til, hvad Strictly de skriver her, så skriver de jo noget her på pakken her også, hvor der var en buljæger, han skød jo simpelthen 28 whitetail med den samme. Ikke? Og jamen altså, jeg tænker bare, hvorfor ikke? Fordi at, kan man skyde 5, jamen så kan man nok også skyde 28, ikke? Så altså godt nok, så kan det være, det er praleri, ikke? Ja, men altså, jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle kunne gøre. De fortæller for øvrigt en masse andre ting også. Der kan I selvfølgelig bare lige spole hen over her, eller så kan I sætte den på pause, hvis I gerne vil se det her. Sådan, så behøver jeg ikke sidde og tykke mig igennem alt det her på engelsk. Men der er jo visse fordele med den, ikke? Og sådan er det. Men nu skal vi jo så til at slibe den. Og det er jo så en af ulemperne. Men sådan er det. Til gengæld, når den så først er skarp, og man har gjort det første gang, så er den jo ualmindelig let at holde ved lige. Akkurat ligesom sådan en god jagtkniv. Så. Men vi drejer lige her. Og som I kan se, så er den jo død, den her. Den er jo ligesom, den kan jo ikke skære i andet end rødne æbler, den her. Og så blederbladene her, de er jo også totalt døve, og dem bibeholder man lige døv, fordi at nu når man skal til det her, så er det en god idé, at de ikke er skarpe, fordi der bruger man til, at der skal lægges pres på her. Akkurat ligesom med den anden, ikke? Og der gør jeg simpelthen det, jeg kører blederbladen uden for den her, fordi de er ret træls, for at jeg kan få den vinkel, jeg gerne vil have. Og så bruger jeg ikke noget til at kontrollere vinkel. Fordi det er bare noget, der lige ligger i hånden, ikke? Ligesom når man sliber sin kniv, ikke? Det er også sådan, det er noget, man lærer med gefyl, ikke? Jeg kan godt se, at jeg lægger jo jævnt mange kræfter i her. Og så ved jeg godt, at der er nogen, der siger, at man skal holde øje med, hvor mange gange på hver side og sådan noget, men det har jeg sgu aldrig rigtig gjort, altså det er bare sådan cirka. Det er mere vigtigt til sidst. Her der trækker jeg den. Når jeg vender den om, så trækker jeg den bare. Imens jeg trykker hårdt. Og igen, så kan man se alt det støv, som kommer af her. Jeg ved nemlig, at jeg kan også læse i flere andre forums, og sådan noget, folk de giver op, når de skal slibe sådan nogen her, fordi at, de synes ikke, de kan få dem skarpe og sådan noget, men jeg er sikker på, at det er simpelthen fordi, at der skal vold til, ikke? Og det skal jeg bare. Men folkens, nu gør vi lige det, at vi tager lige og kigger på uret, som vi gjorde sidste gang. Bare lige for en ordens skyld. Så kan vi se, hvad siger vi her. Den er sådan næsten cirka 10 minutter i 12. Ikke? Og det er også fordi, at I gider ikke se på mig sidde i en halv time og fil på den her. Så derfor stopper vi nu her. Ikke også? Jeg kan lige tilføje noget, inden vi lige stopper den her første gang. Og det er, at den er jo i et stykke herude. En plade herude. Men så er den jo slagløjet, eller hvad nu man kalder ovenpå. Sådan er det ude i spidsen. Og det er den på begge sider, så det vil sige, at ude på det stykke herude, der skal igennem knogler og sådan noget,
Der er 3 lag i uge. Der er kun 1 lag hernede, men der er 3 lag i uge i spidsen her uge. Så altså sådan en som den her, den bøjer ikke. Der er ikke noget at komme efter. Der er også, det skriver de også her på, altså det er jo elefant og ting og sager, man kan skyde med sådan en her. Så, men nu stopper vi den lige, og så giver jeg en lige noget knofedt. Og så vender vi tilbage nu, når jeg skal til at begynde med den finere, ikke? Nu kan man sige, nu begynder den jo at nærme sig det der med neglen, ikke? Eller jeg tror faktisk, den er der nu her. Ja, den hænger i neglen nu her. Og så er det jo ikke ret ligesom med den anden. Det er jo først nu, jeg begynder at tænke på den fine, ikke? Den begynder sådan at være ligesom den der spejderkniv, der man havde, der man var dreng, ikke? Men jeg giver den lige lidt mere, og så begynder vi med den fine, ikke? Og jeg har også begyndt at så tage færre strøg på hver side nu, ikke? Ja. Nu hænger den i negl. Så tror jeg, vi vil til at begynde at bruge den fine side. Og så slutter vi så af med bleederen bagefter. En anden ting, jeg lige glemte at sige, ikke, det var jo, at en af de åbenlyse fordele også, det er jo, at sådan en som den her, færdig med den her indsats i, den koster jo det halv af andre. Ikke? Og nu kan man sige, at den har jo et helt specielt design, og man kan godt måske tillade sig at sige, at den her, det er den originale. Fordi den ligner jo nogen andre, sådan som den er. Og man kan sige, at den prisen på den her, det er det halv. Ikke? Så det kan man jo også tage med, specielt hvis man skal hente den i USA, og man skal give noget importafgift og ting og sager. Så kan det godt være, at det er det værd. Fordi når man så tænker på, at man kan bruge den her 50 gange på det samme dyr, så snakker vi. Men nu tager vi lige og prøver at vende til den fine her. Vi tager lige og drejer den der lidt. Og med den fine side, ikke også, der gør vi det samme jo. Der er jo ingen forskel. Nu kører jeg bare her. Jeg kører bare en gang på hver, ikke? Så bliver jeg bare ved med det. Og nu bliver jeg sådan set bare ved med det, indtil jeg er tilfreds. Slutter af dem på læder til sidst.
Og det er det samme som med den anden, man kan mærke, at modstanden den forsvinder til sidst. Ikke? Den er faktisk bare ved at begynde at blive rimelig træls. Man kan også godt fornemme på nogle af den. Man kan fornemme på skæren nu, at det begynder at hjælpe. Jeg kan se nu er det snart ikke for børn længere. Vi skærer hår her nu, og vi har ikke været over på læder endnu. Der sker ting og sager, når vi har været over på læder. Det kan jeg garantere for. Men jeg giver den lige lidt mere her. Nu har jeg lige vendt kameraet, så I bedre kan se, hvordan jeg egentlig lægger den her på stenen her. Og det er jo simpelthen, det er jo fordi man laver en gentagelse med sin hånd, ikke? Så ligesom når man sliber en kniv, så lærer man simpelthen at holde den samme vinkel. Så det er bare lige, det kan godt være, at man lige skal øve sig lidt, ikke også, men så når man har gjort det nogle gange, ikke også, så er det faktisk ikke så svært igen det her, med lige at holde den samme vinkel her. Det er faktisk ikke. Men jeg ved ikke. Den skal jeg godt nok hårdere af nu her. Men lad os nu se. Nu når den har fået læder, så ser vi. Jeg får lige lidt mere på den her først. Så nu vælger vi så at sige, fordi vi så jo den tog hår før, så vælger vi så at sige nu, at det er fint. Så inden vi giver en læder, ikke også, så tager vi os lige af bliterbladene, ikke? Og de er jo så små, de her bliterblader her, at det er jo ikke til, fordi der er den her trælskant herpå, så det er jo ikke til at slibe de her bliterblader på den her. Så derfor bruger jeg simpelthen den her Lansky, ikke, som mange af jer har sikkert sådan en her, sådan et sæt her. Det tror jeg sgu alle har, ikke? Men der bruger jeg simpelthen det, ikke? Og så tager jeg sådan en lad os lige se, hvad vi tager her. Vi tager sådan en jævn grov en, den røde her, ikke? Og så sætter jeg lige den her på mit håndtag her. Sådan. Så kan vi lige vippe den her lidt. Sådan der. Jeg tager lige den der lidt væk der.
så tager jeg simpelthen, fordi den har jo lige den bredde der, som det passer nogenlunde til sådan et bliderblad her. Og så igen her, der skal så bruges muskler her. Okay. Så finder man bare lige den vinkel der, man synes. Okay. Og så får han bare ikke for let her. Sådan er det. Okay. Og der skal man ikke være bange for, at man kommer til at ødelægge noget, fordi man har simpelthen så meget gods at gøre med her, at man kan bare lave om. Hvis det ikke bliver godt nok, så kan man bare lave om bagefter. Okay. Kan man lige mærke her. Jo, den er allerede, der kan jeg mærke, den kan garanteret tage elastik allerede nu. Ikke? Det skal bare bruges med kræfter. Man skal ikke være så bange for det der. Hvis man sidder luller med, man bliver aldrig færdig. Aldrig nogensinde. Man kan også mærke her, lige så snart den er ved at være god, så forsvinder modstanden også. Så det og så bag, altså nu er han ved at være der, ikke? Så kører jeg kun den her vej. Sådan der. Og det samme herovre. Og så er det jo klart, at jeg kan jo mærke her, at det kan man lige mærke på spidsen af fingeren her. Jamen de er skarpe, dem her. Det jeg så plejer at gøre, det er, at jeg plejer at tage den fin her. Jeg kan så lige tage, og så lige køre dem. Det er også kun, der skubber jeg den også bare fremad. Lige med lidt olie på. Okay. Sådan der. Ja, de er også de er meget tynde, de her. Og det er jo også det, der gør, at de faktisk er ret nemme at gøre skarpe. Men i og med, at de er så kort, så er det ikke nogen, der bøjer eller noget. De er utroligt stærke, de her bliderblade her. Det vil godt nok undre mig, hvis den ikke tog elastikken nu godt nok. Det vil. Det gjorde han så også. Ja. Ja. Det gør han.
er ligesom ikke ret let at så barbere hår med sådan en lille blad der, så der må man lige, men man er ikke i tvivl, når man synes, den er skarp nok, den der. Det er man ikke. Den er rimelig træls nu. Det er den. Det kan jeg sige med det samme. Så er vi kommet til læder, simpelthen. Hvor at der er det akkurat ligesom med de andre. Så kører vi her. Og så vil jeg så sige, at man skal presse mest i bagenden. Ned i læder. Sådan. Sådan. Så nu skruer jeg den altså lige af her, fordi at den her stang her, den er ingen fordel nu. Jeg tror bare, den her, den er træls nu. Det er jeg bare nødt til at sige. Og se. Og se, hvad vi snakker om. Ja. Lige tage noget her. Vi vender den lige, så tager vi lige noget her i stedet for. Kan I se? Det popper bare af. Jeg behøver ikke engang, jeg kører bare lige. Ikke? Ikke? Så altså, det der er med det, jeg ved godt, den her film her, den er blevet ret lang, fordi at, der er mange ting med det her, ikke? Og jeg kan også sige nu, jeg er også lige kommet i tanke om, at det der med indsatsen her, det er jo ikke kun på den her spids, man kan det. Det kan man også på Woodsmanen, ikke? Der kan man også købe Woodsmanen til glue-on, så man kan selv bestemme, hvor meget indsatsen den skal veje. Så man kan sige, at det handler om i virkeligheden, ikke? Det er jo, hvilken trosretning man er. Fordi at hvis man er en af dem, der tror, at dyr det hører noget fra spidsen, så er det sådan en her, man skal have på. Eller hvis man er en af dem, der tror, at det er lige mig, så kan man jo så med fordel bruge Woodsmanen, fordi den er noget nemmere at slibe. Jo, ikke også? Så altså, så her til sidst, ikke, så skruer jeg lige på den her, fordi at så kan man sige, at helt ud i spidsen, nu den her, det er jo så sådan en, jeg har rendt og skudt til måls med herude, så den er jo blevet lidt stump her med tiden, ikke, så der kan man så sige, at der vil jeg så have han til at være skarp i spidsen, ikke, og der er det jo egentlig Woodsmanen om igen, hvor at vi vender lige i telefonen, sådan der, hvor jeg simpelthen bare tager og laver det nummer der. Sådan. Og så er den jo simpelthen rimelig skarp herude nu. Og der kan man jo godt tage den fin også. Så skal man bare sige, at man har så de huller der, man lige skal tage højde for. Så der bliver man nødt til lige at køre herude i kanten. Hvor man ikke har de huller der. Ikke? Men den er jo rigtig
skarp herude i spidsen nu. Den er ikke så spids, men den er skarp. Og der er ikke noget, der kan bøje heller ikke. Så det... Og så kan man så sige, at nu mangler vi så bare lige de sidste, ikke? Hvor vi lige skal over og se, hvad klokken den var. Fordi at... så kan vi så se, jamen, altså, hvad har vi brugt? Cirka 3 kvarter. Ikke? 45 minutter. Så det tog ikke så lang tid som med den anden, ikke også? Men det afhænger jo også lidt af, hvor vant til man er. Ikke også? Lave sådan noget som det der. Og slibe den her type spids her. Fordi at nu når man har prøvet at slibe woodsmanden nogle gange, ikke, så tager det heller ikke ret lang tid. Og når man har slæbt den her første gang, hvis jeg så skyder dyr med, når jeg skal slibe dem igen, jamen så tager 5 minutter. Ikke? Så altså, det er ingen problem. Det er når man skal slibe dem første gang, at der skal arbejde til. Og hvis I ikke fik set den der film om at slibe en woodsman, så kan I lige trykke på den her, ikke også? Ellers så vil jeg bare lige sige tak fordi I kiggede med. Vi ses.